Ja, det er fredag aften, og jeg sidder her i Skovlund, og der er sportsfest 2023. Hvad kommer der til at ske i år til sportsfesten, Ole? Der kommer til at ske en hel masse i år. Meget af programmet er, som det plejer at være, for det plejer at være en succes. Ja. Vi har nogle små emner at gå igennem, og vi har masser af fodbold, og så har vi jo onsdag aften, det er jo en helt stor dag, hvor vi har motorcykeltræf. Det er det, vi satser på rigtig godt vejr til, og resten, det skal bare køre af sig selv. Ja. Så slutter vi af med skovlen navn til allersidst. Det er programmet. Ja. Hvad er der til børn i år, hvis vi skal tage det? Jamen, til børnene, der har vi jo en masse børnefodbold. Næste lørdag, der har vi en andelskassekop, hvor vi har nogle oppuslige baner fra DGI. Ja. Og så har vi store hoppeborge, legebaner. Ja. Så har vi ugen igennem en korncontainer, hvor de kan finde karameller og vingummier i. Og så har vi torsdag aften, der har vi et stort rovfugleshow, hvor de kommer fra Varedag, sådan en falconer. Ja. Hun kommer og laver et show i 3 kvarter. Ja. Det er vist hovedsageligt det, der er for børn. Og så har vi discoaften som noget helt nyt. Ja. Hvor de kan komme, hvor vi har børnedrinks og discopyntet og DJ til at spille, inden der er bal for de unge. Hvornår er der disco for børn? Det er der på fredag kl. 18. Så om en uges tid. Yes. Ja. Jamen, når jeg sådan kigger lidt på, I er jo nogle af dem byer, der har en lang sports uge, for I har jo over en uge. Andre, de har kortet lidt ned, for de kan samle folk til. Hvad er det, gør I, kan det i Skovlund? Jamen, vi har jo over 2 weekender, vil jeg sige. Ja. Og det er så, fordi vi har for 15-20 år siden, der købte vi bare et telt, fordi det var smadret dyrt at skulle lege en telt over 2 weekender. Og vi ville gerne have de der 2 weekender kørt over. Ja. Vi har så fri mandag tirsdag for at være helt klar til onsdag, ikke? Så det. Men havde vi ikke været en telt, så gør vi nok heller ikke over 2 weekender, for det er noget af en investering i hvert fald. Men når det er alt arbejde, er jo det samme jo, og så prøver vi at tage de 2 weekender med. Ja. Hvis vi skal tage den her weekend, hvad sker der lørdag og søndag? Jamen, det er faktisk i aften, vi starter op med at have LAN party, hvor vi har nogle spillere, der sidder og gamer hele aften og natten. Så har vi seriekamp ned på stadion, og så holder vi fri i morgen lørdag, og så søndag har vi høvdingeboldturnering, hvor gaderne her i Skovlund har samlet et hold, hvor vi har kamp om at blive årets høvdingeboldvinder. Ja, gade. Gade, ja. Gadedyst, ja. Og så har vi gudstjeneste søndag aften, hvor vores sognepræst Trine kommer. Ja. Og så har vi sang bagefter med Per Post, kalder vi ham. Ja. Men hvad hedder... Per Sønderby. Ja. Per Sønderby og Christine Bunde. De tager meget rundt og underholder i kirker. Og vi er fremme ud i et telt her i stedet for. Ja, det er fantastisk. Så det er det, vi har de her i weekenden. Så har vi så lidt fred, inden vi skal fuldstændig onsdag. Ja. Og så, hvad sker der efter onsdag? Jamen, torsdag aften, der har vi rovfugleshow med falconer Lene fra Varedag. Ja. Og så er der fælles spisning, hvor vi starter grillen op, hvor der er grill, og så er der salater sponsoreret af Flensted herude. Ja. Og så har vi FC Krøniker, eller Kroniker hedder det jo. Kroniker. Kroniker. Det er prøvetræning for dem. Det er alle over 50 med en kronisk sygdom, der spiller fodbold. Så det træner de her for at vise, at man kan gå til fodbold, selvom man har en kronisk sygdom. Ja. Og så er der raffelturneringen senere den aften. Så det er egentlig det, der er torsdag. Og så fredag går vi i gang med bankospil. Og så er der børnedisco. Og så har vi teltbal for de unge til halv to om natten. Ja. Det er det, der sker. Hvad med lørdag? Så lørdag, der går vi i gang med at have en børnedag, hvor vi har fodboldturnering for de små. Ja. Og vi har en del hoppeborg. Så har vi paddelturnering, hvor vi har 15 hold tilmeldt nu til paddelturnering. Og så har vi fodbold ned på opvisningsbanen, og så går vi i gang, så har vi skovlund aften om aftenen, hvor vi håber på, at vi bliver en 150 igen, 175 til fest i teltet. Søndag? Der skal vi rydde op. Søndag, der inviterer vi alle til gratis morgenkaffe, fordi så når de har fået det, så hjælper de lige med at rydde op, så det plejer at gå fantastisk godt. Ja. Start kl. 10 og kl. 14, der er vi hjemme alle sammen og smider os på sofaen. Hvis vi lige skal runde det her af, er der noget, I vil sige til sidst? Jamen, jeg synes, at folk, de skal komme op og opleve Skovlund Stadion på onsdag, for det er helt vildt, alle de veteranbiler og motorcykler, der kommer. Det lyder så godt, og det er så flot et syn. Så giv jer selv den oplevelse. Ja. Og der er jo gratis entré for publikum den onsdag aften der, så det er... Der var tonsvis af mennesker sidste år, vi håber, der kommer lige så mange i år. Ja.
det var godt. Ja. Jamen, jeg vil ønske held og lykke med den her sportsuge. Tusind tak.